Jeg vil vise, at fx lige med kvadratroden af x er f mærke x0 lige med 1 divideret med 2 kvadratroden af x0 for x større end 0. Allerførst vil jeg tegne funktionen fx, der ser cirka sådan her ud. Og så vil jeg finde 2 punkter. Hvor det første, det vælger jeg at kalde for P. Og det næste, det vælger jeg at kalde for Q. Den metode, jeg har tænkt mig at bruge, den kan være for sekantmetoden. Og derfor er jeg nødt til at tegne en sekant. Der. Så vil jeg skrive sekantens sætning op. A, P, Q, lige med F, X, minus F, X0, minus X, divideret med X, minus X0. Det vil jeg omskrive til kvadratrod x minus kvadratrod x0 divideret med x minus x0. Og jeg vil jo gerne have x til at flytte sig mod x0, så jeg kan få tegnet en tangent. Men det kan jeg ikke der, på grund af at det der divideret med anden, det vil bare blive til 0 divideret med 0. Det vil jeg ikke kunne tegne en tangent ud fra. Derfor har jeg fået den der gode idé med, at jeg vil forlænge brøken her. Så der kommer til at stå kvadratroden x minus kvadratroden af x0 gange kvadratroden af x plus kvadratroden af x0 divideret med x minus x0 gange kvadratroden af x plus kvadratroden af x0, fordi at det man gør ovenover brøkstegn, det skal man også gøre nedenunder den. Nu vil jeg så få ganget ud af parentesen. Altså jeg vil fjerne det. Og derfor bliver det der op til kvadratroden af x i anden plus kvadratroden af x gange kvadratroden af x0 minus kvadratroden af x gange kvadratroden af x0 minus kvadratroden af x0 i anden divideret med x minus x0 gange kvadratroden af x plus kvadratroden af x0. Så allerførst går de ud med hinanden, og kvadratroden af x, det bliver til x. Kvadratroden af x i anden bliver til x, mente jeg. Kvadratroden af x0 i anden, det bliver til x0. Så der kommer til at stå x minus x0 divideret med x minus x0 gange kvadratroden af x plus kvadratroden af x0. Så går de to ud med hinanden, det bliver til 1 divideret med kvadratroden af x plus kvadratroden af x0 og når man så får x til at flytte sig mod x0,
vil det her så blive til 1 divideret med 2 kvadratrod x0, så fremt at x er større end 0. Og det var det, jeg ville vise.